farfar. Der er meget hyggeligt, og vi kører rundt i en autocamper. Vi fik den her i den tredje del af New Zealand, altså den tredje dag. Der er meget hyggeligt og helt vildt varmt, 26 grader. Og vi kører rundt i autocamperen, som jeg har fortalt, men det er helt vildt hyggeligt. Okay, så kan jeg overtage. Det her er også en hilsen til andre end farmor og farfar, dem der har lyst til at se det, for vi kan jo sende den her besked videre. Vi står nu i en by, der hedder Napier, som er ude ved et område, der hedder Hawke's Bay, hvor vi står i en vogn, hvor vi kan sende sådan en gratis videohilsen. Og det er en dejlig varm hilsen, vi sender videre. Som Gustav siger, var der rigtig varmt, og vi skal fortsætte i hvert fald 14 dage endnu i New Zealand, og vejret ser ud til at være med os. Hvad siger du, Alfred? Har du noget, du gerne vil sige? Jeg håber, lidt højere. Hjemme i Danmark. Du håber, de har det godt hjemme i Danmark? Ja. Ja, det håber vi alle sammen, ikke også? Ja, og jeg håber, I har det rigtig koldt. Ja, du er godt lidt kulde. Så kan jeg lige slutte af med en lille hilsen. Ja. Det ser ud, som om vi står inde i regnskoven, men det er egentlig bare en kulisse. Vi er i en by, der hedder Napier, som sagt, som er en rigtig, rigtig hyggelig by. Og i eftermiddag, der skal vi ud og køre i noget, som Ole kalder sandormen, hvor vi skal ud på sådan en spidsen af sådan en slags klint. Og det er en traktor, og man kan se altså sådan jordskælv og jordlag og forskellige steder, hvor der er opstået jordskælv, og vi skal se fugle og sådan noget. Fordi området er faktisk et sted, der er blevet ramt af jordskælv i 1931, blev hele inderbyen her fuldstændig jævnet med jorden. Det har vi været inde og se på et museum i dag også. Ja. Ja. Det er vist det, ikke? Yes. Ja. Okay. Thank you. Thank you. Bye bye. Thank you, fordi vi måtte sende den.